skabende dannelse. Foredraget er på sin vis en fortsættelse af det foregående foredrag om reinkarnation. Alle disse foredrag er bygget ind i hinanden over anden del af Martinus' store symbolværk. Og selvom det nu er indbygget i hinanden, så vil jeg alligevel gerne her med det samme sige, at hvert foredrag for sig udgør en belysning af et givet problem. Jeg vil gerne bede om at få slukket lyset. For at forstå det levende væsens skæbne dannelse, så må man hele tiden have for øje, at det perspektiv, som vi her arbejder med, er et evighedsperspektiv. Det er ganske udelukket, at man kan få nogen som helst klart billeder af det levende væsens skæbne, der som man tror, at man kun lever dette ene liv. Og de vil altså derfor netop se, at det er dette forhold, der er årsag til, at kristendommen mister sin magt over mennesket. For mennesket, som levede under en uintellektuel periode i sin evige fortid, havde en evne, som de og jeg ikke har. Det havde evnen til blindt at tro autoriteter. Det havde evnen til blindt at tro opsatte dogmer, påbud, taburegler osv. Men det har mennesket ikke længere. De ved, at mange mennesker i dag betegner sig som frigjorte. De er ikke frie, de ved det ikke selv. Men på et punkt er de blevet frie, og det er på det område, hvor deres intelligens har begyndt at gennemlyse de mentale områder, der før bandt dem. Det vi kalder dogmernes store område. Mennesket lærte, at Gud var almægtig, Gud var alkærlig, Gud var alvis. Og der findes ikke i vurderingen af det enkelte menneskes liv i forhold til denne påstand nogen som helst indre logik. For hvis Gud var alkærlig, så kunne han ikke lade de levende væsener føde under så forskellige vilkår, som de bliver født. Han ville ikke som et alkærligt væsen kunne tillade, at der fødes børn, som hverken kan se, høre eller bevæge sig. Og det fødes der vitterligt. Der ligger menneskelige kropsbylter rundt omkring på anstalterne, som vi, i kraft af vores humane indstilling til livet, holder i live. Men der findes også områder, hvor børn fødes ind i selve helvede. Områder, hvor bomberne faldt som byer over byerne og udslettede alt liv. Hvis en alkærlig guddom eksisterede i den gamle opfattelse, altså ud fra forestillingen om, at vi kun har et liv, så ville dette være en hæslig handling, som de og jeg ikke kunne udføre. Så ville vores kærlighedsevne være større end Guds, der her på disse områder nærmest synes så at være pervers. For det er perversitet at lade et barn blive født for at leve nogle få uger, måneder eller år, for at blive dræbt af brandbomber, ætset i stykker eller knust i huset, der styrter sammen. Sådan måtte det almindelige menneske opfatte det, hvis de og jeg blev stillet over for spørgsmålet: kunne du gøre dette? Kunne du, hvis du på forhånd vidste, at det ville gå sådan, kunne du da fuldbyrde denne handling? Og vi måtte sige nej. Det kunne vi ikke. Derfor må de forstå, at når mennesker i dag hævder, at der ingen kærlig Gud eksisterer, ingen alvis Gud eksisterer, ingen almægtig Gud eksisterer, så beror det på, at menneskene i dag vurderer livet fuldstændig perspektivløst. De ved ikke selv, at de alle er sønner af Gud. Disse mennesker ved ikke, at de altid har været, og de altid vil være. De forstår ikke, at der bag den kristendom, de lærer dig at kende,
eksisterer en meget dybere kristendom, en meget renere kristendom, en kristendom, som vi først nu begynder at komme på sporet af. Den kristendom, der for eksempel kommer til syne i ordene, før verden var, var jeg. Det vil så igen sige, at Jesus af Nazaret i sin kosmiske oplevelse af livet var sig disse vældige områder fuldt bevidst. Han vidste, han havde levet før. Han vidste, at de andre også havde levet før. Det så vi i mit sidste foredrag i beretningen om Johannes, hvor netop Jesus siger, han var Elias. De vil altså der se, at den første kristendom, altså den kristendom, der udstrålede fra Jesus egen person, var en kristendom med et dybt kosmisk perspektiv. Dette kosmiske perspektiv svandt bort under århundrederne, for mennesket var et meget åndeligt umodent væsen, havde ikke i sig endnu de evner til at fatte og forstå livet, som de og jeg i dag har. Dengang levede man under materiens tre former, de faste, de flydende og de luftformige. Man kom ikke videre. I dag er vi nået til den sidste af materiens grundformer, nemlig den stråleformige. Den, som i øvrigt, igennem alle århundreder, har lyst som en stråleglorie omkring alle helgener. Fordi der jo altid har været klærvoyante mennesker, der har altid været mennesker med specielle sanser. Man kan sige ekstra følsomme mennesker, mennesker, som i sig eget rudimenter er en livsoplevelsesform, som hører til i de egentlige dyrerige. Disse mennesker havde en indre synsevne, og igennem denne synsevne kunne de se stråler og bølger, de kunne se farver omkring de enkelte mennesker. De så altså denne materiens fjerde grundform, men de kendte den ikke, de kunne ikke give den navn. I dag kender vi den, i dag taler vi åbenlyst om, at man er på bølgelængde med denne eller hin. Vi er altså nået frem til at forstå, i hvert fald rent teoretisk, at vi er et elektrisk væsen. Vi er et væsen ud fra hvilken der går energier, et væsen tilbage til hvilken der strømmer energier uafbrudt. Om man ville se os kosmisk, ville man se os som et centrum, omkring hvilken der uafbrudt bølgede energier. Jeg nåede frem til i mit sidste foredrag at vise dem dette symbol over det store kosmiske kredsløbsprincip, viste dem, at alt liv er kredsløb, og at livet aldrig bliver træt af at gentage denne undervisning for os. Vi har den i døgnets kredsløb, vi har den i årets kredsløb, vi har det i vort livs kredsløb, barndom, ungdom, manddom, alderdom. Overalt ser vi dette vældige kredsløbsprincip. Vi ser kredsløb inden i kredsløb, og en skønne dag lærer vi at forstå, at det liv, som vi lever i dag, blot er en lille detalje i et meget stort kosmisk kredsløb, som netop er vist her, hvor vi har en kosmisk vinterzone, udtrykt ved denne mørke runde skive, som symboliserer den kosmiske sol, og vi har her et kosmisk forårs jævndøgn, en kosmisk sommer, et kosmisk efterårs jævndøgn og igen en kosmisk vinter. Og vi ser henne, at vi lever i en kosmisk vinterzone. Hvad vil det sige? Vinteren er jo den nedfrosne tilstand. Og mennesket i dag er netop et frossent væsen. Dets kærlighedsevne er nede på det laveste, og det udtrykkes ved ordene, at enhver er sig selv nærmest. Mennesket er i dag, hvor det står nu, længst borte fra Gud, og når man er længst borte fra Gud, så er man nærmest sig selv. Og det er jo altså det, disse ord udtrykker, at enhver er sig selv nærmest. Det vil så igen sige, at livet i vores verden leves uden kosmisk perspektiv. Enhver ser først og fremmest på det umiddelbare gode, på det man kalder den søde kløe, og tænker ikke på den sure svie. For denne sætning er nemlig i sig selv en kosmisk-kemisk formel. Overalt, hvor man blander sine tanker, hvor man udløser sine begær udelukkende til fordel for sig selv, med henblik på sig selv, løber man en frygtelig risiko for den sure svie. Det vil så igen sige, at når man nu skal trænge ind i selve det levende væsens indre verden, der hvor vores skæbne bliver til, så må man altså
i sin livsindstilling have dette vældige kosmiske perspektiv. Man må evne for et øjeblik, den tid de er sammen med mig her, at træde ud af det timelige og gå ind i det evige. For først den dag de lærer dette i alle livets forhold, først den dag de evner ikke at lade dem fange af sympatier og antipatier, altså altid have en stille, empatisk vurdering af det, de er vidne til. Først den dag begynder freden for alvor at vokse i vores sind. Jeg siger ikke, at dette er let, for vi er i dag i en verden, som er en stor kosmisk prøveanstalt. På visse områder har vi nået en indre stabilitet. På visse områder ved vi klart selv og høst. Vi siger, at brændt barn skyr ilden. På visse områder ved vi ganske nøje forholdet mellem årsag og virkning, og på disse områder står vi stærkt. Der kan vi, når vi har et ønske, øjeblikkeligt overskue ønskets konsekvenser. Men så er der andre områder, hvor vi har stærke begær, stærke ønsker, og hvor vi ikke er i stand til at forestille os disse ønskers yderste konsekvens. Der står vi svagt. Det er det område, Jesus hentyder til med ordene, hvor som synes at stå, se vel til, han ikke falder. For de må aldrig glemme, at vi er altid meget stærke og meget sikre på de områder, hvor vi begår fejl. Der er det vores egen vilje, som er sat i forgrunden, og denne vilje er os meget kær. Det må de aldrig glemme, når de tænker på menneskers adfærd, på menneskeligt liv. Martinus siger, at vi er i en kosmisk vinterzone, men at vi nærmer os denne vinterzones afslutning. Vi nærmer os et kosmisk forårsjævndøgn, det vil sige, at vældige vibrationer fra et stort kosmisk område stråler ind over vores verden og skaber et mentalt tøbrud, et nyt mentalt åndeligt klima i vores verden, og det er det, der ligger til grund for det vældige opbrud, vi er vidne til omkring os. Jeg vil gerne bede om det næste symbol. Man kan ikke forstå skæbneproblemet, uden at man kender loven for bevægelse. Det er absolut nødvendigt, at vi her træder ind i et kosmisk matematisk område og gør os ganske klart, at den lige linje ikke eksisterer. Den lige linje er en tænkt arbejdsrealitet eller hypotese i det daglige liv. Vi må operere med den, når vi bygger huse, når vi måler landområder op. Men allerede der har vi kvadratens fejlregning. Vi ved, at noget er forkert. Det tog menneskene lang tid at opdage, at jorden ikke var flad. Trods det, at hvert barn kunne se, at det første, man oplevede, at skib ude i horisonten, var mastetoppen. Men man forstod ikke, at jorden var rund. Man kendte det ikke. Man begreb det ikke. Man levede perspektivløst, og de ser jo netop den perspektivløse kunst, også fra denne svundne tid i Egypten. I Egyptens tegninger, væggen osv., de er jo alle perspektivløse. Det vil så sige, at de og jeg er nået frem til en verden nu, hvor videnskaben på alle områder bekræfter for os, at den lige linje ikke eksisterer. De har her yderlinjer af en cirkelbue. Denne linje her, den er absolut lige. De kan oprejse en vinkel på 90 grader overalt på den, men den er ikke desto mindre en brøkdel af en meget stor cirkelbue. Og det, her ser de krumlingerne begynder at komme frem, og her ser de altså, at den lige linje ikke eksisterer som nogen virkelighed. Alle energier går i cirkelbaner, hvilket vil sige, at alle energier er dømte til, i kraft af livets kosmiske struktur, at vende tilbage til deres ophav. Og det er det, Martinus har vist dem på det følgende symbol. For her står vi over for den del af dem selv, som det har altid været et stærkt ønske hos mig, stod indbrændt i det allerinderste af deres sjæl. For den dag mennesket forstår sit evighedslæme struktur, har det opbygget i sig selv det stærkeste værn imod den ulykkeligste handling, den kan foretage, nemlig selvmordet. Den dag man ved, at vi
ikke kan tage vort eget liv. At vi kun kan fjerne en krop, men ikke os selv. Den der, man ved dette, så er man i sig selv, og så har man i sig selv et vældigt værn imod depressionens tunge bølger, som, og det forstår jeg, i mængder af tilfælde kan være så svære, at ønsket om at gå ud af det hele kan blive så overvældende, at mennesker gør disse handlinger. Men der er kun det ene, og det må de aldrig glemme, når de tænker på selvmordet, at det, når et menneske tager sit liv, som det hedder, så er det ikke livet, det ønsker at blive fri af. Det er bare den specielle form for liv, det har i øjeblikket. Selv det mest fortvivlede menneske ville stråle op i et vældigt lysende smil, om man kom og tog alle dets byrder fra dets skuldre. Det tror på en evig søvn, men der eksisterer ingen evig søvn. Det tror på en evig udslettelse, men der eksisterer ingen evig udslettelse. Mennesket ved ikke disse ting, og så længe mennesket ikke har fået en virkelig kosmisk opdragelse, så længe kan det i svære stunder blive offer for disse vældige depressioner, for de byrder, der tilsyneladende ikke kan bæres. Det er vigtigt at vide dette. Det er vigtigt, når de står over for et menneske, som kommer til dem, og de ved jeg, betragter dem alle som lærere. For de ting, som jeg giver fra mig til dem, kommer de til at give videre til andre. Og derfor er det så vigtigt, at de netop inden for dette område forstår, at intet menneske på jorden nogensinde har ønsket at tage sit eget liv. Når det tager sit eget liv, så er det kun fordi det ikke kan udholde den specielle form for liv, det har i øjeblikket. Om man var i alle forhold i stand til øjeblikkeligt at ændre denne situation til sin egen kontrast, der ville det sidste, et menneske ønskede, være at tage dette sit liv, destruere det element, den organisme, igennem hvilken det oplever livet. Denne organisme her kan aldrig destrueres. Det de ser her, det er det evigt skabende centrum inde i dem. Det er enhver impulsophav, enhver begærs indre ophav. Flammerne, som de ser stråle ud fra trianglen, der jo altid udtrykker dem selv, det levende noget i enhver organisme, disse flammer er deres evne til at skabe, til at frembringe. De er udtrykt i et enkelt ord, deres begær. Og de skal lægge mærke til noget meget ejendommeligt i vor verden. To ord, som vi dagligt har med at gøre, har noget ejendommeligt tungt ved sig. Noget, som man føler, der skjuler sig et mysterium bagved, noget man ikke helt kan gennemskue. Disse to ord er ordene skæbne og begær. Ingen af dem er for os gode ord. For langt de fleste gange vi hører om begrebet skæbne, er det ikke den lykkelige skæbne vi hører om. Vedkommende fik en ulykkelig, vedkommende fik en trist, vedkommende fik en tung, vedkommende fik en meget mørk skæbne. Og når de hører om begrebet begær, så er der også noget grisk og noget ondt, noget primitivt, noget ubarmhjertigt ved netop dette ord. For selve begærets vedkommende skyldes det den enkle kendsgerning, at alle mennesker er klar over, at uden at vores begær bliver kultiveret, er de kun til skade for os, vil de kun give os en ulykkelig skæbne. Og derfor skal man, når man nu opererer med skæbnedannelse, gøre sig klart, at selve det inderste i vores skæbnes tilblivelse beror på de begær, som jeget er i besiddelse af. Og der er det, at man må lære sig at forstå, at så længe mennesket lever i et kosmisk arktisk område, altså på en måde et nedfrosent område med en uhyre lille indre varmekilde, en varmekilde, der som kumpel har udtrykt det, alle tænker på sig, kun jeg tænker på mig. Det er jo, man kan sige, varmekildens absolute minimum. Så længe man har det sådan,
må livets ydre form blive meget svær. Store dele af vores sjæl er frosset helt ned. Vores evne til medfølelse strækker sig i langt de fleste tilfælde kun til de mennesker, vi direkte er i berøring med. Tågeagtigt begynder det nu at strække sig fra vort eget land og landsmænd videre ud til andre nationer. De ser, hvordan der inde i os nu finder et opbrud sted, hvor vi begynder at forstå det, Martinus har udtrykt med ordene, at summen af den lykke, vi kommer til at opleve i livet, står og falder med summen af den lykke, vi giver. Og det begynder at dæmre for os, at vi vist ikke giver alt for meget lykke til andre sider. Nej, det gør vi ikke. Og vi kan det ikke. Det er meget væsentligt at vide dette. Jeg vil komme til det igen under analysen af det seksuelle mysterium, der vil afsløre for dem, at hannen og hunden er livets frosne væsener. De udløser varme, når de er i berøring med hinanden. Men det er stadigvæk kun en meget begrænset varme, som sikrer artens opretholdelse, og som naturligvis også kan skabe et tåleligt liv for to mennesker. Men da det er undergivet hunger og mættelse, så ser vi, at også inden for dette område, der er det faktisk således, at de fleste de må falde, de fleste må opleve illusionernes sammenbrud. Men stadig kan dette ikke ændre, at de evigt er til, og at de går, må jeg få det næste symbol, de går imod nye tilværelsesformer. Disse mennesker, de og jeg, vi kommer alle fra en evig fortid. Vores eneste virkelige lykke i denne fortid er udtrykt ved disse hvide stråler, de ser her, som går op til mellemrummene mellem de fysiske liv. For mellem de fysiske liv, altså fra dødens indtræden i vores bevidsthed og organisme, til dødens, man kan sige, til det åndelige livs ophør, der er vi lys og skønhed. Aldrig så snart har hjertet stanset sine slag, før at vi betræder et vældigt lysets område. Vi betræder kosmisk set det sommerområde, som vi er adskilt fra her i kraft af vores specielle struktur og vores specielle evne til at begære. De må prøve at forstå, at det dybeste i Martinus' mission er at fjerne frygten fra menneskets sind, er at lære mennesket at forstå, at døden langt, langt mere er en ven, end den er en fjende. Og at når døden tager et menneske, vi holder meget af, er det ikke dette menneske, der kommer til at savne os. Det er ikke adskilt fra os. Vi er adskilt fra det. Hvis vores bevidsthed var lidt større, lidt mere gennemtrængende, ville vi opleve hver eneste nat at være sammen med den, vi holdt af. Men vi har meget få erindringer om dette forhold. Det findes. Og vi burde så ville vi også vide, at dem, der holdt af os, da de gik, stadigvæk holder lige så meget af os, stadigvæk er om os og forsøger at hjælpe os. Jamen, kan man så sige, hvorfor kan vi da ikke se dem? Hvorfor kan vi ikke være sammen med dem? Hvorfor kan vi ikke opleve dem? Nej, om vi kunne det, kunne vi ikke få den sjælelige slibning, som vi skal have, og som er formålet med dette liv. Prøv at forstå, at Martinus sanser livet fra så højt et punkt, at det vi kalder mørke og smerte, for ham kun er kamufleret lys, kun er det slør Gud drager for sit ansigt, så længe han skal forme os i sin egen ånd efter sit eget billede. Der er så mange ufærdige sider ved vort væsen, at vi må gå fra lys og ned i et mørke. Igen til lys og ned i et mørke, og vi er nu her. Det er det evige nu, for livet er kun et evigt nu. Ustandsligt af den simple grund, at vi alene er tilværelsens faste punkt. Vi alene er hævet over energierne. Vi alene står på en måde udenfor. Og vi oplever livet derved, at de er os udløste skæbne energier, de kommer både fra
fortiden tilbage til os i form af vores medfødte evner og anlæg. Og den evige fremtid kommer os i møde og bliver til det evige nu og bliver så igen til det evige fortid. De vil altså se, at evigt vil vi opleve selve livet på den måde, at der foran os er en evig fremtid. Simpelthen en evig fremtid. Denne evige fremtid er det, der former vores sind, og som gør, at vores kommende liv bliver lysere og lykkeligere, fordi vi lærer at forædle vores begær. Men det er vigtigt at se konsekvensen, at de begær den evige fortid allerede har frembragt, fordi disse begær er i dag vores nutid. Og det er disse begær, det følgende symbol afslører for dem. De ser her et menneske. Vi har dets evige nutid her. Og her har vi altså vores skæbnedannelse. Vi har et menneske, som her begår et mord. Men denne skæbne udløsning er så umådelig hård, lad os sige det på en slagmark, at den øjeblikkelig vender tilbage, og vedkommende bliver dræbt, enten det er med en bajonet i brystet, eller det er af en granat, eller på anden måde. Det kommer af med sit liv. Men der findes forbrydelser, hvor væsenet ikke kan få lejlighed til at opleve denne tilbagevendende energi. Det bliver arresteret, og det bliver idømt fængsel. Og der ser de noget meget ejendomligt. De ser, at der inde i deres sind er en kraft, en følelse, som intet har med denne dræbende kraft at gøre. Denne følelse her var ikke så stærk, at de kunne overskue ved hjælp af den konsekvensen af denne handling. De følte ikke det mindste med offeret, de dræbte det. Men i fængslet, der lærer mennesket at tænke. Og det vil så igen sige, at i det følgende liv, fysiske liv, der er det et andet væsen, end det var her. Der er der kommet en tilvækst i dets følelses evne, i dets mulighed for at fatte konsekvensen af en sådan handling. Men stadigvæk er det på de områder ret koldt. Og vi ser da, at denne energi, som her førte til det omgående drab på det selv, nu fører til en meget alvorlig katastrofe. Et råt, brutalt overfald. I hvert fald noget, som ikke dræber det, men som kan lemlæste det, og som giver det et dybt chok i sjælen. Så ser de, at der kan opstå situationer, hvor denne energi ikke kan komme ind, for væsener kan fødes beskyttede, der kan være så meget andet i deres væsen, som betinger, at de fødes under omgivelser, hvor denne energibølge ikke kan komme ind. Og så ser man det samme væsen, det vokser. Og nu er det nået til et liv, hvor denne energibølge rammer det som en alvorlig sygdom, fordi den voksende følelse, som er den eneste kosmiske beskyttelseskraft, der kan neutralisere de tilbagevendende energier, nu er nået meget langt frem. Væsenet har lært at bede, væsenet har lært uhyre meget inden for dette specielle område, og nu kan det altså kun rammes af den tilbagevendende energi i fortyndet form, og den fortyndede form vil her altså sige en alvorlig sygdom. Og så ser de endelig energien til det fjerde liv. Skulle det på en eller anden måde lykkes dette menneske at holde denne energibølge fra sig, så længe som til det fjerde liv, så er det ikke længere sådan menneske, der har denne skæbne til gode, og der vil det så neutralisere den tilbagevendende energi. Ikke har denne skæbne til gode. Hvad indebærer den sætning? Den indebærer, at dette væsen nu har nået en sådan grad af mental udvikling, at en straf inden for dette område, som et mor jo ville være nyttesløs. Dette menneske kan ikke længere selv myrde, og på disse områder er det nu altså beskyttet. Prøv at forstå, at vores eneste mulighed for at beskytte os imod den skæbne, som vi har udløst i tidligere liv, ligger netop i kultiveringen af vores begær. Ligger i dette, at vores kærlighedsevne kommer i vækst. Og derfor vil de jo også selv i dag, når de ser tilbage over det liv, de har haft, og ser de smerter, som hver en af os har måttet igennem, der vil de med Martinus indrømme,
at tårerne er det eneste, som skyller sjælens øjne rene. Smerten, fjernede vi den fra vort liv, så fjernede vi også al humanitet fra vort liv. Det er smerten, der giver vækst. Det er modgangen og skuffelserne, der bringer sjælen ud af vanetilstande og bringer sjælen i vækst. Jeg mener ikke dermed, at vi skal hilse smerten velkommen i vort liv, for smerten er det levende væsen unaturlig. Men vi skal kunne møde smerten med værdighed og med forståelse og gennemskue dens inderste væsen og se den som det, den virkelig er, Guds alvorlige tale til Gudesønnen. Det er det, der er symboliseret i digterens ord om, at han sidder ved smeltedilen. Vores sjæl formes om, vores sjæl ændres gradvis liv for liv, netop igennem smertens konstante tilbagevenden og efterhånden ophør. Vores kosmiske sikkerhed ligger i dette, at vi begynder at tage afstand fra det dræbende princip, som gennemstråler vort liv, hvad de vil se på det følgende symbol, og begynder at knytte vores skæbne til det livgivende princip. For her har vi vores daglige liv. Her har vi gennemsnitsmennesket og gennemsnitsmenneskets konsekvens. Her har vi det liv, vi selv har skabt, og dette liv har kun en eneste rigtig betegnelse, nemlig helvede. I kraft af vores manglende indsigt, i kraft af, at vi har været kosmisk sovende væsener i så uendelig mange liv, har vi sået en sæd, som kun har drejet sig om os selv, eller den sæd, vi stadig finder i dyreriet, hvor loven jo er den stærkeres ret, hvor loven er den, er kun den, som har styrke, kan klare sig. I vores verden er styrken blevet intellektualiseret, og Martinus kunne udmærket på dette symbol have indtegnet den eksploderende atombombe, eller den kraft, hvor dyret som jordisk menneske demonstrerer, at det har forlænget sine tænder, sine klør, frem til selve drabets kulmination, evnen til at udslette hele denne verden her. Men de ser altså, at vi er født ind i en verden med dødbringende naturkatastrofer, i et samfund, som består af undertrykkere og undertrykte, et samfund, som evigt er i krig, selvom krigen føres på et økonomisk plan. Et samfund, hvor det er naturligt for menneskene at svare på vrede med vrede, og stadig iscenesætte de samme mørke liv, stadig kun have, kan man sige, chance for virkelig udvilen imellem livene i de høje, lyse, åndelige verdener. Om der også efter døden fandtes et helvede, så var det virkelig bedre, at vi aldrig nogensinde var blevet til. Men livet er aldrig så ondt, er aldrig så hårdt, uden Guds smil stadigvæk er bag alle begivenheder, og selvom byer, vi har oplevet det i vort liv, er blevet jævnet med jorden af vældige bombardementer, og selvom vi skal opleve det en gang til, vil de komme til at se, at der på jorden efter en sådan katastrofe vil være utalte millioner af mennesker, som ikke havde dette Ragnarok til gode, fordi de i deres sind, i deres sjæl, var blevet fri for begæret efter at dræbe, efter at øve vold, efter at lemlæste, man havde fået sjælen fyldt til randen med ønsket, med drømmen, med begæret om modsætningen til denne værre måde, nemlig en lysende, lykkelig tilværelse. De ser, at mennesket synker aldrig så dybt ned i dette mørke, uden at de høje åndelige verdeners lys hele tiden omgiver det. I dag dyrker mennesket døden, de dyrker den nære på bekostning af det evige, det timelige på bekostning af det evige, og det har altså ført til den situation, hvor vi i dag oplever dansen omkring guldkalven stærkere end nogensinde og vildere end nogensinde før i vores klodes udvikling. Vi er nået til en materiel verden i dag, hvor vi alle skal til at opøve i os evnen til at være rige. Men de ved fra el gammel tid, hvordan Gud skabte igennem menneskens egne jagttagelser, egne erfaringer, visse kosmisk-kemiske formler, end hver af os
har lært, der skal brede skuldre til at bære gode dage. Og de ved, at de er vidne til utrolig megen åndelig smalskuldrethed omkring dem. De ved fra gammel tid et ord, som sagde, at når skidt kommer til ære, ved de ikke, hvordan det skal være. Det vil kun sige, at når mennesker uden evne til rigdom pludselig får rigdom, så vokser alle primitive naturer frem som paddehatte, skovbunden en efterårsdag. Vi ser, hvordan menneskers trang til at prale, trang til at give udtryk for en vis magtbrynde, altså en sjældig tilstand, som mere hører dyreriget end menneskeriget til, kommer vældigt op på overfladen. Vi har det skåret dybt ned i vores private liv. Har vi en datter, og hun bliver forlovet, så siger de fleste jo omgående, tillykke min pige, og som nummer to, hvad er han? Gik du til topnotering eller bundpris? Og hvis den unge pige så siger, ja, han er sådan en rar snekersvend, så kommer dette, som næsten er endnu mere infamt. Nå ja, men derfor kan han jo godt være et godt menneske. De vil altså der se, at denne materielle vurdering af livet er trængt dybt ind i vort liv og har forsimplet det, har forrådet det, hvor godheden ikke nær spiller den rolle, som godheden kommer til at gøre i fremtiden. For ingen far og mor kunne vel have noget større ønske for deres barn end dette, at det knyttede sig til et godt, et kærligt, et hensynsfuldt menneske, og ikke bare til en bil, en villa og en samling døde obligationer. De vil der se, at det er denne indstilling til livet, som skaber elendighed, skaber smerte og ulykke, og det er den, der netop er frugten af det, vi ser her. Manglende viden om vores egen guddommelige høje herkomst, troen på, at vi kun lever denne ene gang, og så skal der leves, hvad der så igen har ført til den vildeste af alle illusioner, at bare dette at være ung er at være lykkelig. Altså at det umodne skulle være bedre end det modne. Mennesker, som fremsætter disse påstander, de fremsættes i dag overalt. Disse mennesker røber igennem disse udtalelser, at de intet har forstået af det, de er vidne til. De kender ikke det store kosmiske kredsløb, som fører fra æbleblomsten til det modne, velduftende æble. De ønsker at plukke det på det sure og bitre stadium. De kan ikke se med deres egne øjne, at de unge netop mentalt lever på et surt og bittert stadium. De har ingen indsigt, de er usikre, de kender endnu ikke sig selv. Kort sagt, de er anbragt i en situation, hvor de, som jeg sagde sidste gang, behøver mere fred end på noget andet trin i livet. Og i dag har ungdommen ingen fred. I dag er de blevet et handelsobjekt. I dag er de blevet et objekt, som ustandseligt bliver halet frem i lyset. Vi ser det overalt, og det røber, at vi lever i denne kosmiske vinterzone. Men bagom det hele ser vi også mennesker, som fortæller os, at et vorbrud er nær. Et vorbrud, som fører til en helt ny sjælelig tilstand. Jeg vil gerne bede om det følgende symbol. Og det er det, Martinus har udtrykt på dette symbol her. Vi står her over for en ny mentalitetsfødsel. Vi står her over for mennesket. Og her forestiller jeg mig altid, at det er dem, jeg taler til, der er dette menneske. Vi ser her en vrede komme udefra. En smerte komme ind i deres liv. Smerten er aldrig kærkommen. Ligegyldigt hvor højt udviklet et menneske bliver, så kan det føles med forskel på smerte og på glæde. De må ikke tro, at Martinus ønsker at føre os derhen til, at vi ligesom ignorerer smerten og ligesom vil have den forestilling, at smerten, den kan vi sagtens magte. Det kan vi ikke. Over for smerten er vi alle meget, meget små. Det må man vide. Men vi har i vores åndelige vækst, i vores voksende indsigt, det middel, som mennesket, der ikke vil lade sin ånd vokse, ikke har. Vi har eftertænksomhedens nådegave.
Vi kan være født med forskellige temperamenter. Nogle reagerer hastigt og impulsivt, andre reagerer mindre hastigt. Det er ikke noget, vi selv bestemmer ret meget over. Men uanset om vi har den ene form for temperament eller det andet, så kan vi påføre os selv eftertænksomhedens nådegave. Vi kan lade en indstilling til livet vokse frem i vores sind. Og denne indstilling er den, jeg har givet udtryk for med ordene. Vi kan på vores egen viljes bevidste bud gå fra det timelige og til det evige. Anskuer vi kun smerten fra det timelige synsvinkel, vil resultatet uundgåeligt blive, det var hans skyld, hendes skyld, den skyld, den skyld, aldrig vores skyld. Det er det timeliges triumf, at man altid kan finde en forklaring i det nære på, hvorfor man er kommet ud for dette ubehag. Men begynder man at blive voksen, accepterer man teoretisk den klare erkendelse, at der kan intet ramme os, til hvilken vi ikke selv er den absolut dybest liggende udløsende årsag. Så kan vi gå fra det timelige til det evige, og måske i vort meget bange hjerte spørge Gud, hvor har jeg syndet, at dette skulle hænde mig? De forstår, at der er en uhyre væsensforskel i disse to reaktioner. I den første tilfælde slår man og råber og skriger som små børn, der lige har fået smæk. For de føler sig jo altid uretfærdigt behandlet. Det voksne menneske, som også får smæk ind imellem, kan jo altså reagere helt anderledes. Det kan forstå, hvad det lille barn ikke kan forstå, at forældrene ikke gav det smæk, uden der var en årsag dertil. Det voksne menneske kan faktisk forstå, at når et eller andet rammer det, at så kan det gå ind i sit stilhedens kammer. Vi kan i vort eget hjerte alle skabe et rum. Vi kan gå ind i dette kammer og lukke vores dør. Der står ingen steder skrevet, at når man er i en rum, står ansigt til ansigt med sig selv, at man så står ansigt til ansigt med sin allerbedste ven. En meget, meget stor misforståelse. Det udviklede menneske kender sine svagheder, er fortvivlet over disse svagheder, men erkender gang på gang, at det bliver disse svagheders offer, og er ulykkelig derover. Jeg har altid hævdet, at mennesket skal være meget varsom med sin kritik, for jeg har ikke endnu mødt virkelige kunstnere, som selv er tilfredse med deres præstationer. Jeg har ikke mødt store mennesker, som er begejstrede for sig selv, for det de har præsteret. For de føler altid, netop fordi de er store, der føler de en afstand mellem det de ville og det de kunne. Og jeg tror om dem, at hver eneste af dem gang på gang har svære timer med dem selv. Timer i hvilken de erkender forskellen mellem det de gjorde og det de så gerne ville have gjort. Det er inden for dette område, at kampen står. For de må ikke glemme, at time efter time hamrer disse mørke energier ind over os, fra vi vågner og til vi falder i søvn. Uden disse energiers tilsynekomst i vores daglige struktur, kunne vi aldrig blive søvnige, aldrig blive trætte. For hvad er søvnen og trætheden anden end, at vort nervesystem efter 10-12 timers brug er flosset og lasset. Jo mere denne flossethed tiltager, jo mindre kan vi bruge dette nervesystem. Og til sidst så indtræder den lammelse af det, vi kalder søvnighed, og så kobles vores bevidsthed fra, og så oplever vi den lille død, det vil sige, så oplever vi nogle timers besøg i disse høje åndelige verdener. Jo dybere vores søvn er, altså jo større vores søvndybde er, jo mere er vi i vort virkelige himmelske hjem. For lad mig lige indskyde her en enkelt ting. Hvis ikke der var et hjem, når vi døde, lige så naturligt som vi har et hjem her, ville døden jo være en frygtelig overraskelse.
Men vi haver alle andet steds hjemme. Vi har alle på det åndelige plan et hjem, der venter os, når denne lange rejse er forbi. Et hjem, vi opholder os i nogle timer hver eneste nat. Et hjem, som er vort i langt højere grad end de hjem, vi her skaber, som ofte udgør et konglomerat mellem to stærke viljer. På det åndelige plan er vort hjem vort hjem. Det er et symbolsk udtryk for vores ånds virkelige tilstand, og der er det, at vi for alvor hviler os ud. Men de må altså forstå, at disse energier, de flosser dagen igennem vores nervesystem, og derfor må jeg som menneske give dem dette meget alvorlige råd. At skal de træffe en alvorlig beslutning om et eller andet problem, så træf den aldrig efter middag. For gør de det, så løber de en risiko for at tage meget alvorligt fejl. Store alvorlige beslutninger, alvorlige breve, burde aldrig skrives efter middag. De burde altid skrives i de tidlige morgentimer, hvor vi forlader det åndelige plan, fødes her igen med nerver, som er så sunde, som disse nerver nu kan være, når man skal leve sit liv i helvede. Jeg giver dem dette råd, fordi det er jo et af de første råd, Martinus giver. Jeg siger ikke, at jeg altid har fulgt det, men jeg siger, at jeg har dyrt betalt, når jeg ikke fulgte det. Og det samme tror jeg vil gælde dem. Men de vil altså se, at her får vi disse chancer. Det er derfor, jeg siger, at livet for mig er blevet en stor prøveanstalt. Ustandsligt stilles vi over for prøver, og naturligvis kan vi ikke få den højeste karakter hver gang. Men vi kan alligevel konstatere en vækst. Og her vil jeg sige, at det er jo dog de store smerters virkelig søde frugt. For på de lavere stadier, hvor vi oplever store smerter, der bliver frugten bitter og urmæt. For der fylder den vores sind med vrede, med had og med trang til hævn. Men på de trin, hvor man gør op med sig selv, at det slet ikke er denne person, der har gjort tingene, men vores egen tilbagevendende skæbne, der er årsag til den, altså en samtale mellem os og Gud, der har smerten det vidunderligt forløsende ved sig, at det gør os, den gør det lettere for os at svare på vrede med kærlighed. Den gør det lettere for os at tie stille og resonere som så, at han eller hun må jo bære sig ad, som han eller hun gør. For hvis ikke han eller hun var sådan, så havde Gud jo ikke noget instrument i forhold til en selv, hvormed han kunne forme vores sjæl. Derfor har jeg altid elsket Sokrates. For de husker, en af hans sønner sagde til sin far, at Xantippe, hun var nu skrab. Og det må hun også have været, fordi hun jo netop affødte sætningen efter torden følger regn. Men læg mærke til, hvad Sokrates svarede denne søn. Sig aldrig noget nedsættende om din mor. Hun har født dig. De forstår, der ligger i Sokrates indstilling der noget umådeligt skønt og smukt. Et var, at han måtte tage sine skylder som en mand, men altså angreb på moderen til barnet, det ville han ikke tolerere. Og sådan vil de jo netop se det gang på gang i vort liv. Igennem smerten vokser vores loyalitet også imod de mennesker, som former vort sind, skal vi sige, på en mindre frydefuld måde. Jeg har jo ofte i mit kontor og i mit liv i det hele taget måttet lytte til mange menneskers smerte, og også til vrede og bitterhed over, at den eller hende har båret sig ad, som den eller hende har båret sig ad. Men jeg har altid fundet en dyb inspiration i mit forsøg på at hjælpe disse mennesker igennem min viden om, at der er ingen på denne jord, som vil os virkeligt ondt. Det er en illusion, vi lever på. Alle er vi hinandens guddommelige instrumenter til at forme hinandens sjæle. Hver og en går i forhold til sin næste Guds ærende, og det er vigtigt at vide dette, for det befrier sindet fra megen bitterhed og megen smerte. Jeg siger ikke, at vi kan dette. Det må de altid huske. For mig er selve dette at dyrke disse høje idealer det muliges kunst.
Jeg forestiller mig ikke et sekund har aldrig gjort det, at jeg er anderledes end de er. Et ganske almindeligt menneske. Der i ser jeg en meget stor trøst. Men jeg ser også, at den dag disse idealer forlader deres høje tågede svæver og trænger ind i vores daglige liv, der udgør de netop den hjælp og den inspiration til i givende øjeblikke, netop når denne energi truer med at tage magten over sindet, der er lukket af. Gå fra det timelige ind i det evige, spørge Gud, hvad er meningen, og svaret vil altid. Og svaret vil altid blive dette ene. Bær det som et voksent menneske. Og deri ser jeg, som jeg i mit første foredrag sagde til dem, ikke en tolerance, der er udflydende. Ikke en tolerance, der kræver alt eller intet. Jeg ser der Abrahams vældig kloge ord til Lot. Går du til højre, så går jeg til venstre. Går du til venstre, så går jeg til højre. Der er plads nok i verden. Lad der ikke være strid imellem os. Den sten, man ikke kan løfte, den sten, der vil gøre en til en åndelig krøbling, har man ret til at gå forsigtigt udenom. Man skal blot gå udenom den, uden bitterhed i sit hjerte. Gør man det, der vil man opleve i sit eget indre liv, hvorledes de skyer, som hører dyrerige til, den ham, som iklæder vores sjæl i dag, hvordan den langsomt viger, og en ny tilværelse begynder at fødes for os. Martinus har vist os her, hvordan kloden langsomt stiger op af sit vældige mørke, påvirket af en ny kosmisk impuls, som blev udløst igennem alle disse strålende skikkelser, vi kender som en Buddha, en Kristus, en Mohammed, en Laozi, en Kung Fu, en Krishna. Alle disse, som talte kærlighedens sprog og lærte menneskene at forstå, at i sit daglige liv var mennesket sin egen værste fjende. Igennem dette, at det troede på, at det onde var en virkelighed. Det onde er ingen virkelighed i sig selv. Det onde er kamufleret lys. Det onde udtrykker det kontrastprincip, uden hvilken sansning ikke kunne finde sted. Den dag vi gennemskuer det såkaldt ondes mysterium, så vil vi bag det møde netop det smil, som østerlændingene har præget på Buddhas ansigt. Der vil vi forstå, at den, som er den virkelige årsag til smerten, er alene os selv. Jeg ved, at det er svært at acceptere denne erkendelse i det daglige liv. Jeg siger ikke, at jeg kan det. Jeg siger bare, at intuitivt har jeg forstået, at den dag, man opbygger inde i sit sind denne livsindstilling, der er man så meget på vej, som et menneske i helvede kan være. Der begynder man at se klart for sit indre syn dette lys forude. Der er man kaptajn på sit eget skib, og der kan man lægge kursen om. Og hver den, der lægger kursen om, vil, uanset hvad en ydre verden mener om dette menneskes forhold til det dræbende princip, hvor det ophører med at spise kød osv., og fjerne sig fra alt det, som de andre lever på. De kender H.C. Andersens berømte historie, han er anderledes, han skal kanøfles. De må ikke forestille dem, at dette at forandre sig, at Gud straks sænker sin lyse velsignelseskåbe over os og gør livet lyst og let for os. Tværtimod vil det jo gang på gang være således, at som prøve betragtet er dette at ændre sit sind, ændre sin væremåde, en af de vanskeligste prøver for mennesket der består. Men hver den, der består den, hver den, der bare tager det første skridt, kan nok i den ydre verden komme til at møde ubehag derfor, men dette ubehag vil aldrig nogensinde kunne tåle sammenligning med det lys, der fødes i sjælen. Vær overbevist om det. Tak for i dag.